Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og jeg er rigtig glad for at få fint selskab af Bo Abelgren. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og nu ved jeg, at du ligesom jeg er fodboldfan, så det kan vi ikke bare knoppe en masse øl op og så få det over? Jo, det må vist blive gravøl. Det er lidt sådan, man har det her i dag, ikke? Ja. Pokkers, jeg ville så gerne have haft en EM-billet, altså. Ja, det var skønt. Ja. Godmorgen og velkommen til SKC. Du kommer jo fra det eneste mikrobryggeri på Langeland, nemlig Abelgren og Ramvad. Det er korrekt. Du er oprindeligt fra Skive. Ja, det er. Og din makker i projektet Eske Ramvad, han er jo født på Langeland, men nu bosiddende på Torsinge. Ja. Kan du ikke lige fortælle, altså de fleste af os kan jo godt lide øl, men altså man kunne godt have sådan en drøm om, ej, man kunne godt lave sit eget og sådan noget, men der er unægteligt langt fra at drømme om det til at gå i gang. Ja, det er der, men hvis vi skal tage hele historien, jamen, så Eske er jo født på Langeland, men rykkede til Skive, og det var faktisk der, vi blev venner. Og har været venner alt det tid, jeg kan huske. Ja. Efter vores skoletid i gymnasietid, jamen så rykkede vi hver til sit, og jeg studerede i København, og jeg ved faktisk ikke, hvor han studerede. Men pludselig en dag, for en 3 år siden, så jeg en mand ved lægen i Vindeby. Ja, jeg skal lige sige, at i mellemtiden, der du jo altså været rundt omkring i Danmark, har så fundet din kone, som er fra Sydfyn, ja. Og er så endt på Torsinge. Jeg er endt på Torsinge, ja. Og du er på meget på fodbold, har været ude at spille fodbold, sidder med en knæskade faktisk, ikke? Det gør jeg, og der ved lægerne i Vindeby, der ser jeg et meget bekendt ansigt, som så viser sig at være Eske, og jeg spørger, hvad Søren laver du her? Jamen, jeg bor der her, siger Eske. Jamen, det gør jeg også nu, og vi har ikke set hinanden i 15 år på det tidspunkt. Ej, hvor hyggeligt. Ja, det var sjovt. Jamen, der gik sommeren så sammen med Eske. Vi fik der noget øl. Jeg havde et lille forsøgsbryggeri på det tidspunkt, og der må jeg nok indrømme, at der sad vi op ret meget af den sommer der. Ja. Og så sagde Eske, jamen jeg er jo fra Langeland, og mine forældre bor på Langeland, og jeg har lige købt en gård dernede, en firlængede gård, og jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge længerne til. Så skal vi ikke lave dem om til bryggeri? Og jeg tror, der gik 2 sekunder, så sagde jeg ja. Ja, den behøver man ikke tænke længe så længe over, vel? Nej. Men et er så selvfølgelig at få den gode, det at sige, ja, det gør vi. Men der er jo en hverdag, der hænger sammen, hvor man skal jo passe sit normale arbejde, og selvom man gør meget af det på hobbyplan, så koster det jo mange penge at komme i gang med at være brygger, ikke? Det gør det. Det koster rigtig mange penge. Det er ikke bare noget, man lige kaster sig ud i, selvom det er 2 sekunder at sige ja tak. Så vidste jeg faktisk, at jeg gerne ville det her på et eller andet tidspunkt, så jeg har gået og samlet sådan lidt sammen med udstyr og leget med idéerne på tegnebrættet, og da han så sagde det, så var jeg klar med det samme. Ja. Så, vi var heldige, at Langeland bakkede op omkring os, så vi fik nogle lakmidler. Vi skulle selvfølgelig også finansiere. Hvad er det, det er? Det er den lokale aktionsgruppe, og det er nogle udkantsmidler, som man kan søge, hvis man har en god idé. Og der var jo ikke noget bryggeri på Langeland, så på det tidspunkt der fandt jeg, at det var en rigtig god idé. Og det er vi rigtig glade for. Men hvad siger ens venner, omgangskreds og familien, når man siger, nu vil jeg til at være brygger? Altså, jeg kunne forestille, at der var en kone eller to, og tænkte, nej, jeg ser ham jo aldrig i forvejen. Ja, ej, men der vil jeg sige, at der har vi rigtig god opbakning hjemmefra. De kan godt se ideen, så det takker vi også mange gange for. Jeg kunne også godt forestille mig det modsatte, men vi er heldige på det område. Så er I sikkert nogle gode mænd på andre sider? Ja, men det håber jeg. Jeg har ikke det her værksted. Jeg har et bryggeri, jeg går i stedet for. Men altså det her med mikrobryggerier, det vender jo rigtig meget frem, så meget, så de store bryggerier nu også gør sig i sådan nogle mikrobrygsforsøg. Det er lidt sær konstellation i øvrigt. Men hvordan oplever I lokalt på Langeland, at interessen er for jeres bryggeri? Faktisk var vi vi var lidt bekymret, fordi det vi gerne ville, det var, at vi ville gerne lave et eksklusivt produkt. Både hvad indhold i flasken angår, men også etikette og flasken, som er en champagneflaske, og prop og indpakning osv. Så vi var lidt nervøse ved placeringen på Langeland, og var de nu moden til det? Men der må jeg simpelthen slå en fed streg over den bekymring, for det må man sige, det er de. De vil gerne betale lidt ekstra for, at det er også en flot flaske, man sætter på bordet osv. Så det er skønt, at de vil det. Jeg skal lige sige, jeg tjekkede faktisk mine notater, da du kom her til bygningen her tidligere, fordi jeg så, at du havde en flaske med, der lignede sådan en champagneflaske. Ja. Jeg tænkte, gud, har jeg forberedt mig forkert? Er det i virkeligheden en vinbund, jeg får besøg af?
Og nu skal vi jo så have svisken på disken, som man siger. Ja. Jeg skal lige sige, i gamle dage, der var ølflaskerne en anden størrelse i det Danmark. Var de. Der var de større, og det var sådan vel 2,5 gang det der i normal dag. Ja, og måske mere nogle gange. Ja. Stakitøl. Så ideen med de der små øl, man kender i dag, den er ret ny. Og en af argumenterne for at have sådan en stor flaske var jo, at man ikke bare drak en øl hver for sig, men det var noget, man delte. Så det er en begejstring for mig at se, at det er jo altså også en velvoksen flaske, du har med her. Kan du ikke lige prøve selv beskrive arrangementet der? Jo, det er jo en... vi har valgt at fylde det på champagneflasker. Store, solide, tunge champagneflasker. Lige præcis argumentet med, at man deler det, det var også et af argumenterne for, at vi valgte de flasker her. Altså, det er ikke så... sådan en øl, man lige på vej til halvfest lige drikker i busken? Nej. Som jeg sagde til dig, så vil jeg hellere lade være og sælge den til folk, der gør det. Nej, jeg vil gerne have, at man sætter den på bordet til festlige lejligheder, og den rent faktisk pynter på bordet. Ja. Jeg skal lige høre, det her med at have en champagneprop i stedet for sådan en normal ølkapsel. Ja. Hvad gør det? Det gør ikke så meget, enten det er en anden alternativ lukning. Ja. Altså, det gør selvfølgelig det festligt. Nu har jeg lige været til sådan noget klassereunion i søndags, hvor vi faktisk fik noget champagne sådan på en søndag aften. Og hvor vi egentlig ikke lyst til champagne, men der er noget festligt, det der med ploppet. Det er ligesom sådan et signal til, så må man godt glædes lidt ekstra, ikke? Lige nøjagtigt. Og også, det er også festværdien i det, at der er argumentet for at gøre det, fordi jamen, det tager samtidig at sætte den i, og der er ikke det store i det. Det er bare kork i stedet for en. Men den ser jo flot ud, også når den, altså, hvis man skal præsentere den som gave, eller på et festligt dækket bord, eller lignende, ikke? Men det er jeg glad for, du synes. Det er også et bevidst valg. Jeg er jo helt vild med, når man gør så umage med ting, og når man lige giver det noget ekstra, hvor... Altså, du kunne også have puttet den i en plastikpose, det der øl, og det havde jo stadig smagt af øl. Det kunne jeg også godt. Men det er bare så fedt, når man gør noget ud af det, ikke? Det er glad for, at du lægger mærke til. Vi har jo også den her trækasse til dem, der følger med på skærmen, som vi ofte putter nogle af ølen i, og specielt nogle af de øl, vi gør ekstra meget ud af. Der er nogle af dem, vi fadlager, det vil sige lager på træfad, som man jo gør med vin også. Ja. Så putter vi også nogle af vores øl på træfadet, for at få den her egetræssmag. Og jeg har 3 whiskyfade fra Stauning Whisky over i Vestjylland, som jeg har været over at hente på en trailer, som jeg skal have fyldt 600 liter rigtig god øl i. Og hvor lang tid skal det sidde til at ligge på fad, før det kommer blive sjovt? Jamen, de skal ligge lige nøjagtigt til, at de har den smag, jeg gerne vil have. Ja. Og det er lige fra 2 måneder til et år. Jeg kan ikke sige det præcist. Så der er sådan en 10 måneder, hvor du er nødt til at smage på det hver dag. Nej, hvad er det dog forfærdeligt? Hvor er det ondt af dig? Hvor har du dog et hårdt liv? Ja, det er det. Nå, men hvad hedder det? Selve øllen. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om den? Og nu skal jeg altså ærligt erkende, at jeg er... Og det er lidt pinligt, for jeg har faktisk talt med en del ølmennesker det seneste år, og en del bryggere. Men jeg ved ikke så meget om det, så kan du ikke sådan starte helt fra bunden? Hvad er det for en slags øl? Jamen, vores øl, vi har ikke et fast sortiment. Vi laver ikke 6 forskellige, og brygger dem hver gang. Hvis vi gjorde det, så tror jeg ville kede mig. Ja. Det, jeg synes er sjovt, det er at eksperimentere. Ja. Eksperimentere med råvarerne, smagssammensætning og så videre. Og så derfor så har vores øl også et nummer. Så hver øl er ny hver eneste gang. Men selve principperne i at brygge øl, det er det samme overalt. Men hvis man så siger, ej, den der træer, I lavede for 2 år siden, det var bare, den vil jeg gerne have nogle af. Så er det bare synd, så skulle man købe nogle flere. Præcis. Okay, men vi har en, vores nummer 7, det er jo netop en af dem, vi har lagret på træfadet og gjort lidt ekstra ud af, så man ligger lang tid der. Den begynder folk at efterspørge nu, så vi kigger hinanden lidt i øjnene, hvad skal vi prøve at bruge? By public demand. Ja, vi brygger den igen og lægger den på et af træfaden igen, men igen, den får et nyt nummer, fordi træfaden er ikke ens. Så det vil sige, at den her øl bliver heller ikke ens. Altså det vil sige, når man brygger på den måde, så er det virkelig en unika, man laver? Ja, det er det. Ej, hvor sjovt. Ja. Og hvordan, altså øltypen, altså hvis man skal... Altså de har jo navne sådan nogle, ikke? Ja, det er det. Der er jo de lyse, det er jo over i ales, pale ales og lager, altså pilsner. Og helt op til de sorte, som jo er stouts og porter. Ja. Som sagt, så kan jeg godt lide at eksperimentere, så vi brygger hele paletten. Altså, vi gør det, vi har lyst til, og så håber vi, at der er nogen, der synes, det er sjovt. Så vi brygger alle typer af øl. Og hvis man nu tænker, kan jeg vide, om det nu er så godt, som de siger, og det hele er så fint, så kan man jo komme og teste. Ja, det kan man. Så kan vi sætte jer på en prøve. Ja, det er I være velkommen til. Og det, jeg skal sige, det er jo altså, hvad er det, 6-7 gange om året, I holder åbent hus? Ja, det er ikke mere.
Vi åbner gården en 6-7 gange om året, typisk ved højtider. Vi gør det et par gange her op til jul. Ja. Og så kan folk komme ind og kigge på det lille bryggeri. Det er jo et meget lille bryggeri, som vi har skruet sammen. Vi har lavet det hele selv. Både bygningen har vi restaureret selv, og udstyret har vi restaureret selv. Ja. Så det er blevet helt, som vi gerne vil have det. Så det kan man komme og se, og man kan også komme og smage noget af det. Det er jo det sjoveste ved at være på rundtur på sådan et bryggeri. Ja. Det er jo, at man får lov at smage på varerne. Ikke? Det kan man. Det garanterer jeg for. Og har I også udsalg nu her på lørdag? Kan man, hvis man nu forelsker sig i noget, få noget med hjem? Ja, her i år. Vi åbnede sidste år for et år siden til jul, 20. december, men her i år. Og der havde vi faktisk ikke noget juleøl. Og det brokkede folk sig lidt over. Ja. Men i år, så har vi lavet to juleøl, som man kommer og smage. En med grænskud fra Langeland, og en lysere en, og en mørkere en med sådan julens krydderier. Og du kommer jo ikke udenom det, for nu skal vi jo snakke meget mere om jeres produkt. Og muligheden for at komme til at høre meget mere om juleøl, eller om bryghistorien, og så juleølsmagning, det er på Langeland Bibliotek meget snart. Det er korrekt. Det er den 30. november, hvor jeg kommer på besøg og tager nogle af mine egne øl med. Men temaet er juleølsmagning, ja. Og vi skal smage 6 forskellige øl. Og jeg har også tænkt mig at tage nogle andre juleøl med, så jeg kan vise nogle af de andre gode mikrobryggerier her på Fyn og Sydfyn. Vi er jo begavet med dejlige og gode mikrobryggerier her på Fyn, og det er skønt. Og jeg ved, selvom I har sådan lidt hyggelig konkurrence, så gør I rigtig meget ud af, at I er mere kolleger end konkurrenter. Det vil jeg sige, det er vi altså, og det er fantastisk, og det er skønt, og det er fedt at være i en branche, hvor det er sådan. Men er det også noget med, at det er fordi, det er noget, I har gjort, altså det, der er hjerteblod i det? Er det også derfor, at næsten vigtigere end forretningen er produktet? Det vil jeg sige. Produktet og processen, det er at brygge, det er virkelig en passion for rigtig mange bryggere. Og jeg tror heller ikke, det er noget hemmelighed, at selvom mikrobrygget øl kan være dyrt, jamen så skal man virkelig være dygtig for at blive rig af det. Ja. Så det er hjerteblodet, der ligger i flaskerne for langt de fleste. Hvad særligt er der ved juleøl? Nu skal jeg være der ikke om at holde hele foredraget, fordi så var der ikke noget kommet til biblioteket. Men sådan helt kort, hvad er det, der kendetegner julebryg? Ja, det er et super godt spørgsmål, fordi det bliver fortolket i mange retninger af bryggerierne. Men altså, jeg tænker jo, når jeg brygger juleøl, så skal det gerne have noget touch af julens krydderier, men jeg vil også sige, derhjemme i forsøgsbryggeriet har jeg eksperimenteret med det, og der skal ikke ret meget til, før at det får et lidt for meget touch af det. Så det er med at finde balancen, så jeg har gået forsøgsbrygget lidt på nogle forskellige julebrygger, og nu synes jeg har fundet balancen i nogle af dem, jeg præsenterer her i år. Og der er så igen ude i de hårde vilkår, du er under, om at skulle så smage i processen, løbende på produktet. Det er skidt. Ja, jeg har et hårdt liv. Jeg har meget ondt af dig. Jeg skal sige, at der er jo ikke ubegrænset plads, så hvis man vil med til foredraget, så skal man altså skynde sig og reservere plads. Og det er altså senest den 28. november, man skal bestille plads. Men det er jo første mølle, så det er altså bare med at få meldt under fanen. Og det er altså juleølsmagning og bryghistorier, som Bo kommer og fortæller. Det er mandag den 30. november kl. 19, altså på Langeland Bibliotek. Der er mulighed for at komme med der. Ja. Og der bliver vel også en smagsprøve eller noget? Det gør der. Det er ikke kun røverhistorie. Der bliver masser af smagsprøver. Og så er det på lørdag, I har åbent hus. Hvordan finder man jer sådan helt præcist? Altså? Ja, vi gemmer os rigtig godt nede på Sydlangeland. Nogen siger, at det er fordi, vi helst vil drikke vores øl selv, og ikke rigtig vil af med det, men nej, altså vi... Er det sådan, det er, når de kommer fra fragtfirmaet og siger, nu skal vi hente en palle? Sådan, det vi har ikke... Paller? Nej, der bliver ikke hentet paller nede hos os. Det er enkelte ølfolk får med hjem, og... I holder på det? Ja, det må jeg sige. Ej, vi har en meget lille produktion, og vi producerer 400 liter per gang i gennemsnit. Så hver bryg har cirka 530 flasker. Så det er ikke så meget. Og jeg må også indrømme, at nogle af dem, der er forhandlerne, de, når jeg ikke kan levere, så rynker de noget på brynene, men sådan er det med os. Det er less is more. Ja, præcis. Vi venter på, at øl bliver klar, og frigiver det først, når vi er tilfreds med det. Og med far for at opleve noget med konkurrencestyrelse, så er det altså, tror jeg, med øl lidt ligesom med ost, ikke? Altså, en god øl tager den tid, en god øl tager. Ja, det vi,
leverer ikke noget på gaden, som vi ikke selv er tilfredse med. Og det kan vi også tillade os, fordi vi er så lille. Skulle der være et bryg, vi ikke er tilfredse med, jamen så er vi ikke blege for at åbne for bundhanen, og så kører tanken hen over kloakken. Og det er altså nu på lørdag, man kan komme ud og se jeres bryggeri og få smagsprøver. Ja. Jeg vil bare sige mange tak for besøget. Og så kan man jo altså, hvis man vil se den flotte flaske, så kan man lidt senere på vores site, diabloplay.dk, se radio i farver, altså se flasken live. Bo Appelgren, det var en fornøjelse at have dig på besøg. Tak for alle de gode historier. Selv tak. Og så pøj, og lad os ønske på bedre fremtid for landsholdet snart. Ja, det håber vi.